Jeg er Andreas Mbab. Jeg kommer fra Helsingør, Nordsjælland. Jeg er mekanikerlærling. Jeg har et halvt år tilbage. Jeg har fået 5 numre. Jeg har krammet med 20 piger. Det har bare været så fucking fedt. Jeg har fået et enkelt kys på kinden. Nej, 5 kys på kinden, et enkelt på munden. Det har bare været så fucking fedt. Hele aften har bare været legend fucking Larry. Mine tanker om VIP-eventet var, at jeg var faktisk en lille smule skeptisk, da jeg kom ind, for jeg har prøvet noget andet, en anden slags, hvor det ikke har været helt optimalt. Så jeg kom ind med meget lave forventninger om, at jeg tror, jeg bare skulle komme, og så på det pludselig. Jeg er virkelig blevet ekstremt positivt overbevist om, at det er noget, der skal videre. Vi skal begynde at sætte sider på, vi skal opleve det til prøve. Jeg vil helt klart anbefale det her til andre. Når jeg kommer hjem, så hele min vennegruppe skal have det her at vide, fordi at, hvis vi skal have en kæmpe gruppe i Helsingør, der bare skal kunne det shit her, så skal man have sine venner med. Og hvis de kan se mig i action, så får de lyst til det her, og jeg fortæller om det her kursus, så får de lyst til at gøre det.